Kan du huske, at mor og jeg har snakket om den der lejlighed, vi boede i, før du var født? Vi har faktisk besluttet, at vi gerne vil flytte ind i den igen. Hvad så med huset? Har du husket det hele? Ja, alt er med. Godt. Ja. Hej, skat! Og sætter stolene derovre? Nej, altså det har vi da snakket om. Her skal sofaen stå. Ej, hvor er det sjovt, se det ikke. På vores musikhjørne. Kom her, Stefan, kom her. Ej, hvor er det sød, mand! Nej, der skal ikke. Åh, kære. Du gør det. Hey. Hvad gør du? Nej, nej.